Goddag og velkommen til information om film- og tv-produktionsuddannelsen. Mit navn er Per Markhøj, og jeg er underviser på grundforløbet her på Medieskolerne i Viborg inden for film- og tv-uddannelsen. Jeg har også en funktion som uddannelsesvejleder og har kontakten til både virksomhederne og eleverne med alt, hvad der har at gøre med lærepladser. Denne præsentation den vil omfatte beskæftigelsesmuligheder, struktur, indhold og dagligdag i uddannelsen, økonomi, praktikpladser, elevprofiler, skolehjem, ansøgningsprocedurer, adgangskrav og udvælgelseskriterier. Og hvis I så skulle have spørgsmål bagefter, så er I meget velkommen til at sende mig en mail på per@medieskolerne.dk. Der er rigtig mange gode beskæftigelsesmuligheder efter endt uddannelse inden for film og tv. De færdiguddannede de specialiserer sig, mange som fotografer og klippere, andre i belysning, lydoptagelser og lydbearbejdning. Andre specialområder er igen steadicam, grip til kran og dolly, producer inden for reklamefilm eller tv. Det kan være sport, underholdning, nyheder. Og TEGO, såkaldt teknisk ansvarlig. Beskæftigelsesgraden er meget høj. Der er ca. 50% bliver selvstændige, og de andre 50% bliver fastansatte, typisk på tv-stationer. Lad os prøve at se lidt på, hvad de færdiguddannede de bruger deres uddannelse til. Kasper Bielefeldt han blev udlært på TV2 MidtVest i Holstebro, og som færdiguddannet så fik han job i DR-byen København, hvor han i en periode var tilknyttet Horisont-redaktionen. Og her ser vi et eksempel på noget af det, som han har lavet. Michigan, all is excitement. Det her er historien om den amerikanske drøm. General Motors is building its 50 millionth car. Drøm, der blev til et mareridt. Flint, Michigan. Engang symbolet på amerikansk velstand og fremgang. All of us making a living and making a fine product for others and ourselves and our families. I dag beviset på, at en del af USA er efterladt uden muligheder. For most Americans, recovery from that recession never happened. No justice, no peace. Og utilfredsheden og frustrationen vokser. They don't listen to the people. Waste all that water. Ruin the atmosphere. Utraditionelle politikere som kapitalisten Donald Trump. Our country is in serious trouble. Og socialisten Bernie Sanders har succes. Enough is enough. Et andet eksempel på en færdiguddannet, det er Rasmus Pilgaard, som startede som fotograf hos M2 Film i Aarhus, og han arbejder nu som director og producer. Også hos M2 i Aarhus. Og her er et eksempel på noget af det, han har været instruktør på. Thank you.
Nogle af eleverne, de går ud og specialiserer sig meget snævert, når de er færdiguddannet, og Theis Madsen, han blev udlært hos De Luca Film, og har siden været belyser som freelancer, og beskæftiget sig med blandt andet at lave et par episoder af Bedrag. Her fra tredje sæson kan vi se et eksempel på indledningen til det. Et andet eksempel på en færdiguddannet, der har valgt at bruge sin arbejdstid på at blive VJ, såkaldt videojournalist, og hun er stadig ansat hos TV2 MidtVest, hvor hun også blev udlært. Og der er hun med til at producere sine egne programmer, men fungerer også som almindelig nyhedsfotograf og klipper. Og her er et eksempel fra et af hendes programmer, hvor hun har fulgt to tvillinger fra Holstebro igennem længere årrække. Ja, det ser meget godt ud. Jeg kan nok lige vente til dem, jo. Er du til fest? Ja. Nu du har tænder hele munden. Ja, så jeg skal lige vende næste tid. Hvordan var det egentlig sådan at se sig selv med tænder? Det var rimelig okay. Det var en ganske positiv oplevelse. Tror I får vendet jer til den? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Man snakker om, at det kunne op til tre måneder, før man har vendet sig helt 100% til den. Og så er der igen nogle af vores elever, som går ud og specialiserer sig inden for det tekniske område, såkaldt teknisk koordinator, eller TECO. Og det er Dennis Grøn et godt eksempel på, og han er manden, man kan gå til, hvis man skal have sat en hel masse udstyr sammen, som skal snakke sammen med via IP-adresser og forskellige andre. Og det kan fx være til en outside broadcast, en såkaldt OB-produktion, eller en studieproduktion, eller noget andet. Uddannelsens struktur er på en samlet uddannelsestid på 5 år, hvoraf at de 3,5 år, det er som elev i praktikvirksomheden. Det er typisk et medieproduktionsselskab eller en tv-station, som eleven er i læretid hos. Der er 2 adgangsmuligheder til grundforløbet. Vi har ikke grundforløb 1 her på medieskolerne. Det kan man få på den nærmeste tekniske skole. Grundforløb 1, det er et uddannelsesafklarende grundforløb. Hvorimod det er grundforløb 2. Grundforløbets anden del, det er et uddannelsesspecifikt modul, og det varer 20 uger, altså 1,5 år. Og der kan man komme ind på 2 måder, enten ved at søge en kvoteplads, det gør det langt de fleste af vores ansøgere, men man kan også komme ind ved at have en uddannelsesaftale med en virksomhed. Derudover så skal man have dansk og engelsk på 10. klasses niveau. Der er igen et krav på hovedforløbet om, at man skal have en uddannelsesaftale for at komme videre på hovedforløbet. Og det får de fleste der heldigvis også. På grundforløbet der har vi nogle forskellige undervisningsmoduler.
Og vi holder meget af at undervise i det samme område i 1, 2 eller 3 uger. Og her kan I se en oversigt over de forskellige moduler, vi har. Vi starter med noget teambuilding, fordi vi ved, at hvis eleverne de trives godt med hinanden, så lærer de også meget mere. Så har vi et billede- og lydmodul på 2 uger, hvor den ene uge den foregår i Berlin. Og her arbejder vi med det gode billede og den gode lyd. Betjeningslærer på 4 uger kommer ind omkring de 4 områder, kamera, lys, lyd og klip, hvor man lærer at betjene kamera, mikrofoner, lyssætning og klip. Og her der laver vi også en lille podcast, sådan en radiomontage. Kontinuitet er filmisk kontinuitet, den første produktion, hvor man laver 2 mennesker, der mødes og forbytter et eller andet, og så skal man holde øje med, hvad det er, der bliver forbyttet, og at man får lavet usynlig klipning imellem alle billederne. Filmiske virkemidler er en større produktion på 3 uger, hvor eleverne selv skal skrive manuskript og lave storyboard og lysplaner og floorplaner osv. Og sådan går det egentlig derudaf, indtil vi kommer til grundforløbsprojektet og prøven, hvor man så har samlet sammen nogle produktioner i løbet af de 20 uger, og så går op til en lille mundtlig prøve på en halv times tid. Vores dagligdag den er fra 8.45 til 15.30, og fredagen den er lidt kortere, fordi vi ved, at mange elever de rejser hjem på weekend. Men der er også rigtig mange elever, der udnytter skolen, fordi den er åben 24 timer i døgnet, og man skal også regne med, at man skal bruge lidt ekstra tid ud over den skemalagte undervisning til at lave projekter blandt andet. Vores skema kunne se sådan her ud, hvis vi tager et skema fra starten af grundforløbet i den såkaldte betjeningslære, at der vil være et oplæg om formiddagen, og så vil der være øvelser og evaluering i løbet af dagen. Og hvis man spørger eleverne, hvordan vægtningen er imellem den teoretiske og den praktiske del, så vil de nok sige, at det er ca. 20% teori og 80% praktik. Når vi kommer lidt længere hen i de mere produktionsorienterede moduler, så vil eleverne selv skulle stå for planlægning af deres tid. Og så vil der selvfølgelig være en del evaluering af projekterne bagefter, hvor eleverne skal op og fortælle om deres begrundelser for, hvorfor de har lavet de forskellige ting. Det bliver ofte understøttet med en PowerPoint. På grundforløbet der får eleverne SU. Medmindre de har en uddannelsesaftale med en godkendt virksomhed, så får eleverne nemlig løn under grundforløbet. Og på hovedforløbet får eleverne løn fra virksomhederne, både når de er ude i uddannelsesstederne, men også når de er på skolen. Og lønnen starter med knap 11.000 og slutter med godt 18.000 kroner for unge elever. Voksne elever de får 21.000 hver måned hele perioden igennem. Undervisningen den er som sådan gratis på skolen. Der er en materialebetaling på 2.000 kroner, og vi har en produktionstur til Berlin, som også koster 2.000 kroner. Udover den daglige undervisning, så har vi som sagt udenlandstur. Vi har virksomhedsbesøg. Eleverne kommer ud og besøger virksomheder. 2 gange 2 dage har de mulighed for at finde en virksomhed eller 2, de vil besøge. Vi har brancheforedrag, der kommer til skolen for at fortælle om deres hverdag og hvordan det er og arbejde ude i branchen, og vi har inspirationsoplevelser ud af huset. For eksempel tager vi ud og besøger en tv-station her i eftermiddag. De godkendte virksomheder, dem er der 200 af, og dem vi ser her på listen her, det er dem, der er i Københavnsområdet, og det er cirka halvdelen af de godkendte. Den anden halvdel, de ligger så spredt over resten af Danmark, så der er uddannelsessteder både på Bornholm, i Nordjylland, Sønderjylland, på Fyn og Sydsjælland osv. Men man skal nok være geografisk fleksibel for at være sikker på at finde sig en praktikplads. Og når man kigger på, hvor mange praktiksteder der er i Københavnsområdet, hvor mange lærepladser der er derovre, så er det jo godt at vende øjet den vej også. Man kan ligesom dele de forskellige
læresteder op i nogle grupper. Vi har broadcasterne, som er tv-stationerne, der laver nyheder og sport og sender underholdningsprogrammer, fiktionsprogrammer, faktaprogrammer osv. Men det er programmer, som ofte bliver produceret af produktionsselskaberne. Og de producerer selvfølgelig også reklame og information og SoMe osv. Et voksende område, det er corporate, altså større virksomheder, som har deres egen filmafdeling. Og det kan for eksempel være bestseller eller maskot arbejdstøj eller skatepro eller Prauda, som er et reklamebureau. Hvis vi så spørger virksomhederne, hvad de stiller af krav til eleverne, så vil det typisk være noget i den stil her, med at man har lidt brancheerfaring, man har kendskab til noget udstyr og noget software, man har den rette personlighed, at man er kreativ, har godt humør, er behagelig, social og har samarbejdsevner, og man kan arbejde selvstændigt og har forståelse for omgangstoner og hierarki på filmsæt. Kan lytte og tage kritik til sig, og i det hele taget kan lide at lære. Kan arbejde moderat og tålmodigt. Er afklaret om branchevalg, altså skæve arbejdsdage og lange arbejdsdage. Skæve arbejdstider og lange arbejdsdage. Har et grundlæggende IT-kendskab. Og har kørekort. Og har modenhed og bred almen viden, opnået igennem livserfaring eller anden uddannelse. Og så at man har gennemført grundforløbet. Det var et privat produktionsselskab, der havde de her ønsker til en kommende lærling. Hvis vi kigger på, hvad de siger fra tv-stationernes side, så har vi et eksempel her fra TV2 Østjylland, hvor de lægger vægt på, at man har kørekort, er nysgerrig og lystbetonet i forhold til det at lære, interesserer sig for mennesker og deres historie, ønsker at bidrage og være med til at gøre en forskel på arbejdspladsen og i samfundet, er interesseret i samfundsforhold og det nære demokrati, har godt humør at gå på mod og nemt ved samarbejde, og vil gøre sig umage i dag, i morgen og i overmorgen, og indstillet på at lykkes igennem hårdt arbejde og har gennemført grundforløbet på medieskolerne. Og det er nødvendigt med generel almen viden, bred almen viden, så en gymnasiel baggrund eller en anden uddannelse ud over folkeskolen er også en fordel. Her har vi et klassebillede fra en klasse, som forlod os for cirka et år siden. Og på det tidspunkt, der havde 11 ud af de 20 elever en uddannelsesaftale. Når de andre ikke har fået en uddannelsesaftale, så kan det skyldes flere ting. En af dem er for eksempel, at de ikke har søgt ret meget. At de ikke har været særlig aktivt søgende, eller de ikke har søgt særlig geografisk bredt, eller typemæssigt særlig bredt. Og der er også flere af dem, som har valgt at tage en helt anden uddannelse. Profilen på grundforløbseleverne, den er, at 70% de ligger imellem 19 og 24 år, når de starter på grundforløbet. Og mere end 70% har studentereksamen. Kønsfordelingen, den er cirka 30% kvinder og 70% mænd. Og mange har været på højskole, hvor de har haft et ophold med mediefag. Og langt de fleste har kørekort. Hvis eleven bor langt fra medieskolerne, så er der mulighed for at bo på skolehjem med tilskud. Der skal være mindst 5 kvarters transporttid med offentlig transport fra din folkeregisteradresse til medieskolerne, så kan du bo der for ca. 2500 om måneden, og eleverne bor på tomandsværelser med eget bad og toilet. Og der er rigtig gode fritidsfaciliteter til eleverne på skolehjemmet, der ligger kun 2 km fra medieskolerne. Uddannelsen er en meget søgt uddannelse, og vi har kun 50 kvotepladser årligt cirka, og det vil sige, at vi må optage en klasse om foråret og en klasse om efteråret. Og vi får desværre flere ansøgere end dem, der er plads til. Til gengæld kan man sige, at der er god beskæftigelse bagefter. Der er praktisk taget ikke nogen, der ikke går rundt og ikke er beskæftiget, når de er færdiguddannet med hele uddannelsen. Og hvad er det så for kriterier, vi bruger for udvælgelse? Jo, det er motivation for uddannelse og lyst til læring. Det er generelt viden om forventninger om krav til at gennemføre erhvervsuddannelse. Det er selvstændighed og ansvarlighed herunder, om ansøger kan tage initiativ til opgaveløsning. Mødestabilitet herunder, rettidighed og lavt fravær. Samarbejdsevner og respekt herunder at udvise forståelse for andre mennesker. Og hvordan søger du så ind? Det kan du gøre ved, at du
Hvis du er interesseret i at starte på grundforløbet, der starter den 23. januar, så har vi en ansøgningsfrist den 24. oktober, hvor du søger via optagelse.dk. Når du så har søgt via optagelse.dk, så får du en mail med en link til et ansøgningsskema, som vi sender til dig. Og så beder vi dig så om at sende et ansøgningsskema til os, besvaret, og et CV, en motiveret ansøgning på maks. 1-4 side, eksamensbeviser, eventuelt andre udtalelser, og så optage en lille film på maks. 60 sekunder, hvor du fortæller lidt om, hvad du vil med mediet, hvad kan du med mediet, hvad vil du med film- og tv-produktionsuddannelsen, og lidt om, hvem du er som menneske. Og det er fint med optagelse på din mobiltelefon, og så bare upload til YouTube, og så send en link ind i den motiverede ansøgning. Der er som sagt ansøgningsfrist den 24. oktober, der er samtaler torsdag og fredag den 17. og 18. november, og så giver vi svar senest den 2. december. Grundforløbet det starter sædvanligvis i januar og i august, og der er informationsmøde i april og oktober. Og så vil jeg bare sige tak, fordi at du lyttede med, og som sagt, hvis du skulle have nogle spørgsmål, så er du meget velkommen til at sende mig en mail på per@medieskolerne.dk. Tak for nu.